Hej Uffe, din gamle svinger. Hej Tops. Skal vi lige kigge ud over vandet med min kikkert? Ja, hvad kan du se derude? Kan du se... nej, vælg lidt, jeg kigger lige selv der. Jeg tror, jeg kan se... jeg kan se en and, ikke? Hvad for en and? Puh, ja. Jeg tror, det er en rigtig... Det er jo en rigtig grim mand. Det er årets kristen. Og den skal du have, gamle træbær. Puh, hvad der... Ej, puh, jeg må hellere gå. Det kan jeg ikke have. Hej, du kan da ikke bare gå fra mig, Tops. Nej. Bare fordi jeg skal have årets kristen. Det kan da ikke være rigtigt. Ej, hvor er jeg ked af det.